Sygeplejerske. Det er en nyuddannet veterinærsygeplejerske, som har haft sin praktiktid på Ringe Dyrehospital. Og jeg ved, at hun har øvet sig rigtig meget på talen. Hun har gjort det nede i katteburet foran katten. Så vi venter os det bedste her. Sara Hjort Hansen. Kan I høre, hvad jeg siger? Ja, det kan I godt. Ja, kære venner, tidligere kollegaer, familie og VSP'er. Vi klarede det. Vi nåede det helt igennem. Det er fantastisk. Tænk, at kunne stå her i dag og sige, at man rent faktisk har gennemført sin drømmeuddannelse. En, som desværre ikke er her i dag, er Louise Glasdam, som jo desværre på tragisk vis døde i en bilulykke. Jeg synes lige, vi skal sende nogle kærlige tanker til hende. Jeg har tænkt meget over, hvad det er, der kendetegner os som elever, og jeg tænker, at det er især sammenholdet. Vi holder sammen selv også på kryds og tværs af klasserne, også fordi vi har været delt op så mange gange. Vi er rigtig gode til at tage os af hinanden, og ikke mindst af dyrene selvfølgelig. Der har også været en masse udfordringer, nye kulturer. Vi har jo alle sammen lige lært lidt norsk, lidt dansk, lidt svensk, og en lille snart af islandsk. Og det har også givet mulighed for en masse faglige diskussioner i klasserne, hvilket har været rigtig godt. Og i den forbindelse har vi jo haft nogle fantastiske lærere. Jeg kunne stå og rose alle sammen. Det har jeg ikke valgt at gøre, men jeg vil gerne nævne Lena og Ursula, som under også især i det her forløb, hvor vi har været meget hysteriske, har vist, at lærere er faktisk også, at de er også mennesker. Tak for jeres arrangement og jeres søde smil og den kanonlæring, I har givet os. Og tak fordi I kunne hjælpe os med at tage nogle tårer. Så vil jeg også lige nævne Tom. Jeg ved, han hader at blive nævnt, men nu nævner han alligevel. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg har faktisk tænkt over, han formår ligesom at blive blødere og blødere for hvert år. Jeg tror, det er for ikke at få hug til gallerfesten, har jeg tænkt. Jeg har jo kørt frem og tilbage på skole hver dag fra Fyn af sammen med 8 andre tøser. Og vi har været delt på nogle forskellige biler. Og vi har blevet enige om, at der må være noget over Hansenberg. Er det en lille forbandelse eller hvad? Jeg nævner lige flink her gasudslip på Arla. Så vi måtte rundt og ud om alle mulige andre veje for at komme frem til skolen. Og den dag, der skulle vi faktisk på fronteprøve sygdomslærer. Vi nåede det lige, og vi bestod det også, så det var jo fantastisk. Så har der været en væltet lastbil på Lillebæltsbroen, så vi kom 2 timer for sent hjem. Og så var der i snestormen i 2009, hvor vi også havde været op til prøve i veterinær sygeplejelærer. Det tog 11 timer at komme til Fyn. Vi var også blevet enige om, at vi kunne lige så godt have taget til Italien. Det har været federe. Ja, og så er der også nogle andre, de mødte en havørn, mente det bestemt. Den ramte i hvert fald bilen. Så der har været en masse udfordringer fra bare det at komme frem og tilbage til Hansenberg. Så vi er enige om, at der må være en lille forbandelse eller hvad. Til trods for, at skemaplanlægningen fra år til år er blevet meget bedre. Stolen er blevet bedre, vi har fået bedre borde, og der er blevet bedre styr på, hvornår vi skulle aflevere. Den her uddannelse har også forandret os alle som mennesker. Det er jeg ikke i tvivl om. På den ene eller på den anden måde. Det er jo ingen hemmelighed, at vi rigtig gerne vil det hele, og kunne det hele, og forstå det hele. Men det har jeg lært, at det er bare ikke muligt, og det må man acceptere. Der er heller ingen tvivl om, at vi er en lille smule arbejdsskadet. Og jeg har tænkt, hvad er egentlig prototypen på en veterinærsygeplejerske? Hun har altid et eller flere dyr, og det må manden i hendes liv bare acceptere. Vi ser altid fejl og skavanker på alle andres dyr, når vi møder dem på gaden. Ej, den halter da godt nok. Eller, den burde have engang obesity, den der, det burde den virkelig. Ikke flere løbesejsmadder. Vi knokler igennem og arbejder gerne over, for ellers så er det jo synd for vores kolleger eller for dyrene, hvis vi går for tidligt hjem, hvis der er travlt. Vi er altid glade og smilende. Vi har lyst til hele tiden at dygtiggøre os. Vi giver ikke lige sådan op, men kæmper videre.
Og vi er jo meget mere end det, men så skulle jeg jo stå her hele dagen. Så det var sådan lige det, jeg har valgt. Og jeg tænker også, at det, der også er rigtig fedt, det er, jeg har gået og tænkt og kigget på os alle sammen her på det sidste stykke tid, at der er ikke en, der sidder alene. Det er ligesom om, jeg tænker, at vi har alle sammen vundet en eller flere sjælevenner på det her, gennem den her uddannelse, og det har været rigtig fantastisk. Til sidst vil jeg gerne takke alle dem, der har gjort det muligt for mig at tage den her uddannelse. Dyrlægeringen, som holdt mig ud det første år, og Ringe Dyrehospital, som har haft mig som praktik på min praktikplads. Det har været rigtig fantastisk. Tak fordi I har givet mig en god tværfaglig uddannelse, hvor jeg har fået lov til at prøve en masse. Og så må I bare have det rigtig fantastisk, og jeg håber, vi ses til nogle årsfester og sådan noget. Og nyd nu dagen.